Puha. Så skal vi prøve noget stærkt igen. Hvad er det? Chili sauce. Thai chili sauce. Puha. Se her engang. Så du kan bare sådan dyppe sådan her i. Så dypper vi. En lille kødbolle. Så får en kameramand på her. And the taste test. Er det stærkt? Ja, lidt. Så prøver vi den chili, den tørre chili der. Ja. How do you feel? Det er okay. Ikke så slemt, som jeg troede. No. Sige noget. Ikke så slemt, som jeg troede. Det kan I snildt spise, du ved. Det kan I godt spise. Men der er lidt stærkt. Det er også tør chili. Ja, de er hissige. Skriv, hvis jeg skal prøve noget andet. Ja. Nu slår den hårdt. Den der Thai chili. Den var stærkere, end jeg troede. Vi ses.